de skulle være alene i går aften, så vi var nødt til at være sikre på, at de... Hvad er I det for nogle hyldeting? Bare fordi I støder ind i hinanden, så står de over Nej, nu mig. er de vågne, så skal der ske noget. Ja, nå, det er så sødt. Hvor der er slet ikke nogen, der vil snakke med dig. Det var jeg slet ikke spor sødt, vel? Det ja, det er... Hvor er I simpelthen bare dejlige. Der er noget, der kommer lidt mere. Jamen, det er altid nogle rigtig fine børn. Ja, går du bare op til børnene? Går du bare op til dine babys? Går du bare op til babysene? Går du bare op til babysene, ikke også? Kan du lige finde den? Så går du op til babysene. Det var godt. Det var lige det. Ja, du behøver ikke at hylde til dem. Jo, nu mor kommer, så kommer Ja, det er godt. Det er så hårdt. så er de også sådan 5 i morgen. Jamen, vi... Og jeg sover altid der. Og Det er altid noget begyndt. efter en halv time, der var jeg lige ved at tænke, okay, nu giver jeg op, så står du givet morgenmad. Men så faldt de i søvn, og okay, så sov de igen. Jeg lå og tænkte, kan de der for Jamen, det? det er også jo godt. De er jo begyndt at spise hundemad også. Gør det allerede? Ja, så det blev her spiser de om dagen. Okay. Halvdelen, den var helt fyldt, det spiste de til morgenmad. Så var den anden halvdel til aften. Jamen, det var ikke så dejligt skægt. Slægt det der rigtig ned, så de kan få mad, ikke? Så det gør det. Så da vi lige leger, så kan det være der sådan. Så er det med at finde plads, små venner, ikke også? Ja. Så er du altså med at komme først til fadet der, ikke Men også? du vender forkert på den vej, så derfor. Du kan da tage åbent øjne, så du kan se, hvad vej du går, når... Det er åbent, så du kan bare ikke helt finde ud af det alligevel. Prøv at lægge dig helt ned, lille skab. Ja. Og læg dig ned, lille skab. Ja. Det var godt. Det var godt. Du skal lige rykke dig rigtig ud, eller Pia, så skal lige få det nederste. Så er man altså lige fodtro igen, ikke også? Ja. Så er man altså lige... Den skal levere varerne igen, ikke også? Ja, nu skal du da sorte, der ikke kommer med vægt, eller det med. Det, nej, du må selv finde din egen. Der er sådan lidt forrest, og det går ikke rigtigt. Nå, det er du det. Og den brune er større end den sorte, så den sorte pækkel mand. Den er så lidt. Jamen, de brune store smager. De 2 drenge er pigen er lidt mindre, og de 2 drenge er, og så er der de 2 sorte piger, som er små. I skal også for dem komme til mig. Den prøver, hun kan bare ikke komme væk. Kan du stadig få lov til at være nogle steder i din verden? Jeg har ikke nogen. Men jeg har tænkt på. Det der ikke. Der ligger en lille sort her. Har den nogen? Det tror jeg nemlig. Er det den eller den brune, der har? Det var den brune, der havde, ja. Ja, sådan er det uretfærdigt. Der er nogen, der løber i den. Han skal tage den der. Den der. Ja, den der. Nej, det gider jeg ikke have. Du er koldt og sørger, du. Ja, nu skal du ikke skubbe den der lille væk. Nå, så ja, så tager vi den. Ja. Noget ved de forreste, men de er dumme. Ja, det er det der, han gider ikke til møder, så tror jeg. De vil slet ikke af, hvis de går undvære. De ved det godt. Nej, nej. Du møfler. Nej. Du er sådan en møfler. Ja. Men de er sådan nogle, man kan se muskler og sådan noget, ikke? De er sådan en små supergører. Ja. Nu er han den der frække der. De ved godt, hvad de vil have. Så, nu kommer jeg op. Det er godt. Det er godt, ikke også? Ja. Så strider den bare din farve bagud. Din.
på maden. Det var godt, ikke også? Ja. Det var godt lige få noget mad.